rask og tager aldrig heroin. Og jeg tager heller aldrig Viagra. Min læge siger, det skyldes mine holdninger til folk. Så det rådgiver jeg til alle nazister. Tag hånden ned igen og lign den faste venstre lår. Vi anbefaler Carlsens klister. For vi er, ja vi er, generationen der ikke må hejle. For vi er, ja vi er, generationen der ikke må hejle. Og hvorfor, ja hvorfor, du kunne jo lige så godt have spurgt mig i går. Ja hvorfor, for når man hejler går der tusind år. Jeg har aldrig haft det lige så slemt som 1989. For det var Rockers by Choice, som var de store. Hvis Tyskland havde vundet, så var det nok aldrig sket. Du kan ikke se, hvad det var, I gjorde. Apartheidstyret faldt, så mine dage synes talt. Det forbi, at jeg må leve med smerten. Augusto Pinochet, han skal i fængsel, men er død. Nu er jeg palle alene i verden. Ja, hvorfor, når man hejler, går der tusind år.